Jeg har lavet en datamodel over vores test, og den vil jeg gerne fortælle noget om. Som vi kan se, er der 2 objekter, og det er brugeren og brugerens holdning. Det er lidt det samme, men brugerens holdning bliver også et objekt, fordi det er den, vi vil undersøge. Og den skal, vi skal ligesom sige noget om brugeren selv ud fra det, brugeren svarer. Og derfor er egenskaberne også de samme, både for brugeren og brugerens holdning. De egenskaber, vi har synes var de vigtigste, var hvad brugeren stemmer på, hvilken indkomst brugeren har, hvilken sektor brugeren arbejder i, og hvor tilfreds brugeren generelt er med skatteniveauet. Ud fra de her egenskaber har vi også nogle værdier, altså det man ligesom kan svare til vores egenskaber, eller det der senere bliver til spørgsmål. Og der kan man se, at vi ud fra hvad brugeren stemmer på, kan svare Liberal Alliance, Konservative, Venstre, DF, Socialdemokratiet, Radikale, Enhedslisten og SF. Og det deler vi selvfølgelig senere op, så det bliver til nogle svarmuligheder. Ved indkomst kan man svare alt fra 200.000 til 800.000 plus. Ved sektor kan man svare privat eller offentlig, og om man er tilfreds, kan man selvfølgelig svare ja eller nej. På baggrund af den her datamodel har vi altså lavet nogle spørgsmål, og de kommer til at lyde: hvilket parti stemmer du på? Hvad er din indkomst før skat? Hvilken sektor arbejder du i? Og er du tilfreds med skatteniveauet i Danmark? Første spørgsmål, altså hvilket parti stemmer du på, har vi lavet 4 svarmuligheder. Og det var Liberal Alliance, eller Konservative Venstre, eller DF, Socialdemokratiet, Radikale, eller Enhedslisten, SF. Vi har altså følt, det var vigtigt at have den her politiske holdning indover, når vi skulle udtale os om skatteniveauet, hvilket er noget meget politisk. Vi har inddelt partierne i 4 kategorier, som har overvejende samme holdning til skatten. Ellers vil der komme for mange svarmuligheder, og det vil blive et for stort arbejde for os at sidde og sortere i det. Andet spørgsmål var, hvad er din indkomst før skat? Og som sagt kan man svare alt fra 200.000 til 800.000 plus. Men der har vi også inddelt den i 4 kategorier, der dækker over det her, for at det igen skal blive lettere for os. Og vi har synes det er relevant, fordi at jo højere indkomst man har, jo lavere skat vil man også betale. Og vi har derfor lavet sådan lidt stereotyp for, hvad man svarer, at hvis man tjener højt, så vil man selvfølgelig ikke betale så meget skat, har vi gået ud fra. I tredje spørgsmål var, hvilken sektor arbejder du i? Og det synes vi også er noget, der kan påvirke holdningen til skatteniveauet rigtig meget, om man arbejder i den offentlige eller den private sektor. Her giver det jo meget sig selv med værdierne. Altså man kan svare offentlig eller privat sådan overordnet set. Man kan altid diskutere, hvad der ligger hvor. Og vi synes jo selvfølgelig, at man skulle mene, at man gerne vil betale mindre i skat, hvis man arbejder i den private, og mere, hvis man arbejder i den offentlige. Spørgsmål 4 er, du tilfreds med skatteniveauet i Danmark? Der kan man svare ja eller nej. Og det har vi gjort for ligesom at få samlet på det hele. Vi kan selvfølgelig have overset noget ud fra de spørgsmål, vi har lavet. Og derfor har vi spurgt, om brugeren umiddelbart er tilfreds med skatteniveauet. Og det giver os mulighed for at give brugeren et lidt mere præcist resultat for testen. Alle de her spørgsmål skal give os sådan et peg om, hvor brugeren ligger henne, og hvad vi skal svare tilbage. Vi har lavet 4 svar i testen, hvor 2 af dem er, at man ikke kan blive enig med sig selv. Det er, hvis alt andet, man har svaret, tyder på, at man er tilfreds, men man til sidst svarer nej og omvendt. Og så er der, hvis man klart er tilfreds, og hvis man overhovedet ikke er tilfreds.